Fra tidernes morgen har det været, efter min mening, et spil for mandfolk. Det er Michael. Ja, han er farlig. Og der bliver et stort hul. Vi vinder den duel. Og sådan der. Og så kan vi få lidt respekt. Hvor er. Stort kick. Nej, det er utroligt. Altså, de har lidt svært ved at kontrollere den, og... Ja, der er åbenbart ingen naturlov, der gælder, når det danske landsholdsspillere. Det har vi set tidligere.